Så er vi sgu hjemme efter nogle timer ude. Jeg har været nede og handle, fordi at jeg skal nå at have noget mad, inden jeg skal til fødselsdag. Nu skal jeg så bare lige sætte mine ting i køleskabet, og så skal jeg hurtigt have spist. Indtil da jeg er nede og købe noget i Fakta. Og jeg er bare sådan, jeg har slet ikke lyst til dem, men altså. Jeg skal have noget mad, inden jeg skal til den her fødselsdag. Jeg har fuldstændig glemt alt om den der mad og det fis. Jeg har hurtigt smut i bad, for at være helt ren, klar og frisk. Ved at spise den her salat, imens jeg lægger noget, bliver nødt til at lægge noget makeup i det her fjes her. Det eneste jeg faktisk fandt, det var at jeg fandt denne her, som er sådan et søm, totalt gammeldagsagtigt, som man putter, eller som er sådan en bøjle, man sætter på, og så bum. Jeg tænker lidt, at jeg vil gøre det sådan, at jeg, ej, ved I hvad? Jeg gør lige noget andet. Totalt sådan YouTube-effekt noget, så totalt gik. Vi laver lige et klap, og så har jeg været i bad og skiftet tøj, så let's go from skiftet, så lidt naked am I. Og du står lige der og filmer stadig kigge. Nå, jeg har taget lidt i fjeset. Man kan ikke se det, fordi jeg prøvede at gøre det så naturligt som overhovedet muligt. Nu skal jeg bare lige finde ud af, hvad for nogle bukser jeg skal på. Jeg snakker vildt hurtigt, fordi jeg har så meget stress på. Og jeg har lyst til lige at høre noget musik, inden jeg skal afsted. Jeg begynder at gøre mig klar hurtigst muligt, og så undskyld larmen, det er min højtaler. Så jeg vender tilbage lige om lidt, når jeg er klar. Og skal ud af døren. Pisse stresset, fordi Alberten ringer til mig og sådan her, hej, er du klar? Og jeg er bare sådan her, jeg er næsten ved at være klar. Meget koncentreret. Meget koncentreret. Så skal man lige tage op her, hvor man er skilt i år. Hvad? Kom venner, nu skal I med mig til fødselsdagsfest, hvor at vi skal til Halloween. Stress. Ej, jeg nåede det heldigvis. Så nu er jeg på Frederiksberg station. Metro. Forfærdeligt. Ej. Skal du have et lift eller hvad? Jeg sætter dig over, bare så også! Skal vi tage en tur i Netto, eller? Så I, hvor bange de blev, de der børn? De er pisse bange! Han var sådan... Hvad? Fuck, der er Jeg gokker dig. Au, jeg har ondt. Nok ondt. Den er godt nok. Stop. Jeg er klog. Nå, skulle du være med eller hvad? Nej, det fik du ikke lov til. Ring gang. Jeg er Askepot. Hvad var det, der røg ned af dig? Havde jeg lige en eller anden, der er ved at gå hjem? Jeg røg hjem på de her billeder her. Jeg stopper ikke resten af den her aften her. Jeg vil bare... Du skal huske gamle. Jeg har det meget godt i dag. Jeg gør det ikke. Der lå en helt toiletrulle nede i toilettet, efter vi havde skyllet ud. Det er løgn. Nej, og jeg var ved at tisse i håndvasken. Men så var jeg ikke høj nok, så jeg havde pisset over mig selv. Undskyld, Anna, må jeg lige se, hvad der er nede i den her taske under her. Ja, det er Albert. Ej, vil du ikke lade, vil du ikke hælde min smule af din drink ned i det her sorte? Nej, jeg spytter. Okay, spyt. Ej, for på det. Tak. Jeg skal have denne her i mit fjæksti. Og min flæk over det her. Det må være en fucking løgn. Og vi nu er de sorte. Det må Albert spyt, det her. Ja, men altså, som sprødre vi deles, ikke? Som sprødre vi deles. Det er løgn. Jeg går ikke med til det mere. Så
før vi skulle i København igen. Mig og Albert, vi valgte bare lige at køre hjem til Frederiksberg. Nu skal jeg bare med metroen hjem. Og det er så mærkeligt, at der er ingen mennesker hernede. Det er helt tomt. Det var en pissehyggelig fødselsdag, by the way. Det var det virkelig. Folk var søde, og der var gang i den, og virkelig, det var så hyggeligt. Jeg er slet ikke vant til at være så sent ude, så jeg kan bare mærke, at jeg skal bare hjem nu, og jeg skal bare sove. Jeg er så træt nu, fordi jeg plejer altid at gå i seng klokken 22-23-agtigt. Senest 12 i hvert fald, og klokken den er altså 2. Så har jeg også lige fået fjernet alt min makeup eller alt det der blod, jeg havde i fjol. I fjol for fjæl, så skulle jeg til at sige. Nu skal jeg bare hjem. Oha, så er det, ej hvor jeg ligner seriøst, bums, og så, det er sgu blevet søndag i den her video her. Jeg tænkte faktisk kun, at jeg kun skulle filme fredag og lørdag, men nu er det sgu blevet søndag, og den tager jeg lige med, fordi at jeg har lige snakket med Nana, og skal ses med hende, og vi skal lige være spændende, eller det lyder til at være ret spændende, fordi det er sådan noget beauty-messe ude i Bella-centeret, og jeg har aldrig været i Bella-centeret før. Jeg har aldrig været til sådan en beauty-messe før. Jeg er ikke rigtig normal, eller nogen der, eller en der går op i beauty. Men jeg synes simpelthen, det lyder så spændende, at vi skal derud. Så jeg tænkte faktisk, at jeg kunne lige tage jer med, inden at jeg fik cuttet den her video af. Jeg havde faktisk taget mit kamera og lavet en afslutning, men så lige pludselig sådan 5 minutter efter skriver jeg med Nana, og har fundet ud af det der. Jeg tænker simpelthen, at jeg tager jer med, i stedet for at cutte den nu, inden at jeg skal det sammen med Nana. Jeg skal lige have noget morgenmad inden at jeg tager afsted, og så skal jeg også i bad inden, fordi at, kig på mig, Jeg laver lige noget morgenmad, imens der får jeg lige opladet, fordi den blinker der ud af. Så har jeg sgu været i bad og er næsten ved at være klar til at komme ud af døren. Jeg er forsinket som altid, men Nana hun kommer og skulle hente mig, i stedet for at jeg skulle cykle hen til hende, så det er sgu meget rart. Jeg renser lige mine ører. Surprise! Og nej, det er klamt, fordi det gør alle andre mennesker også. Forhåbentlig. Nu skal jeg lige finde ud af, hvornår Nans er her. Hun burde næsten være her lige om lidt, og jeg ved, at hun er sådan her. Kom nu! Så nu skriver Nana, okay, vi er totalt forvirret i dag. Jeg skal cykle hen til Nana alligevel, så hun samler mig ikke op. Nå, jeg cykler nu hen til Nans. Det er sådan en skaldet en. Skaldepære. Vi skal i Bella-Center. No. Nu er det sammen med Nans, og nu skal vi ud i Bella Sandus. På Bella Sky og have en overnatning. Det er første gang, jeg har været derude. Ja, det er første gang, jeg har været derude. Spændende. Ja, meget spændende. Skal vi kigge på negleting? Ja. Og drikke Peppy Max. Og Peppy Max. Nu kører vi derud, og så giver vi en opdatering, når vi er derude. Fordi den her, den kan ikke stå, åbenbart. Ja. Går vi ind i Bella Center og tjekker ting ud. Der er helt dødt. Og det ser også dødt ud der jo. Ja, der ser helt dødt ud, men der er også lidt dødt den her vej. Ej, okay, vi står også bare i et vildt kedeligt sted, faktisk. Men vi går og tuller rundt herude nu. Hygge på søndag med Nans. Nu gider vi sgu ikke at være inde i Bella Centeret mere. Der var ikke så meget. Der er ikke nogen. Jeg var sådan, at bare snakke i telefonen imens, vi lige skal opgive en opdatering. Opgive mit nummer. 2282. Så er vi i Fields. Ja, kom med. Ej, sølle, Nana. Ej, jeg var totalt forvirret, fordi så var der, det var hot wings, når jeg faktisk synes var pæ, eller så lækre stod. Ja. Men så var jeg sådan, men hvad er der mest kylling på? Så stod jeg rigtig udfordret hen. Fuck, det her, det er de tammeste pomfritter, jeg nogensinde har spist. Der er ikke noget salt på eller noget. Nu er jeg kommet hjem. Så er jeg kommet hjem fra Fields med Nana. Jeg har været ude at handle ind, så nu er jeg klar til den her uge på skolen og på arbejde og alt det, der nu skal foregå. Der er faktisk ikke andet, der skal ske i den her video her, andet end jeg vil cut af for nu. Og så håber jeg bare, at I har elsket at følge med i den her video her. Det er så hyggeligt at lave de her videoer her, og jeg håber at blive bedre med tiden og mere af de ting i hvert fald. Men jeg håber, I kunne lide at se med. Hvis at I har lyst til at smide en kommentar, endelig gør det. Hvis I har lyst til at bare noget andet, skrive en besked til mig, er I også velkommen. I er velkommen til alt. Jeg håber i hvert fald på, at I har lyst til at subscribe til kanalen. Tak fordi I gad at se med, og vi ses i min næste video, som kommer i næste weekend.